Hvad så der? Er der nogen spor? Nej, ikke endnu. Må jeg gå ind? Nej, vi er ikke færdige nu. Hvorfor ikke? Jamen, det er vi bare ikke. Jeg er uddannet til bedst, jeg går ind nu. Ja. Vi går ind. Ja, der er sten derude. Det er sgu ej. Hvor har jeg siddet? Jeg ligner. Er der... Prøv at se, en ton. Skal du klam? Ja, fuck. Den er helt brun. Det er korn at se. Ja. Nej, ja. Hvad er det? Madkul det her. Fy for pokker. Madkulør. Det er bare mad. Ja. Jeg er godt nok sulten. Skal vi ikke ud og skåne og spise? Lad os holde en pause. Det er ikke mærkeligt, at han bliver bred i sovnkulør. Jo, det er normalt. Nu skal jeg spekulere det på. Sig det for en dyre. Her og den. Her. Tager du bare det hele? Og skat. Ja, værsgo. Det er latterligt tilbud, mand. Fik boller, det er lidt smål. Virkelig, mand. Det er skønt. Hallo, kig på mig, når jeg snakker til dig. Jo, har vi det. Kan du huske den som brev? Den var fed, mand. Så ham der Torvald, han var sej. Shit, jeg skal på. Hallo? Hej, Grete. Jeg vil gerne være anonym. Ja, hvad siger du? Jeg vil være anonym. Seriøst? Ja. Men der er altså sket. Nej, jeg tror fandme ikke på. Det er rigtigt. Der skal en ord på Jespervej 387. Jespervej? Hvor siger du? 387. 387? Ja, det er nok. Det var i år. Vi ses du. Hej. What? Hvad handler det om? Lille pige, mor. Jespervej 387. Ja, endnu et mål her i byen, hva'? Hold din kæft. Hvordan ser det ud? Ja, jeg kan selv prøve at kigge. Hvorfor fanden vil du ikke sige det, mand? Det ved jeg ikke. Kigger du? Kigger du? Nej, det kan du ikke fandme gøre. Den er jo her klam. Kig på ham. Stinker helvede til her. Kig på ham. Jo. Lige nu Brian mor det her. Sovsekølle over det hele. Okay. Det er kokos. Ja, det er god fjernsyn. Kom ned ind af en af en bagdør. Smor! Kan du huske parken? Kronkansfreaken. Nå ja, ham med kvikbolleren. Kvikboller. Det er lidt smål. Virkelig, mand. Det er skønt. Hallo, kig på mig, når jeg snakker til dig. Har du ikke været bedre der? Ja, om morgenen ligner jeg en hulemand. Men det går lidt bedre, efter jeg blev barberet. Jeg skal faktisk barbere mig 2 gange om dagen. Det er helt sindssygt, så hurtigt skæg gror. Prøv at lægge. Det er sgu ham, jeg så nede i parken. Ja. Hvor? Så også var mor. Let's go! Yes. Kom med det, før du er anholdt. mand. Ingen undslipper, jeg har smidt. Julian. Sunhouse. Ja, det har jeg da ikke fundet ud af, mand. Nej, jeg vil ikke op til den side, mand. Træk dig mere bare!